Hey guys! I dag vil jeg lave en lidt speciel video for jer, men først skal jeg lige rulle det her ned, fordi den er vildt irriterende. Så det bliver lidt bedre. Much better. Okay, så tænder vi lyset der. Bam, bam, bam. Så skal vi lige sådan her. Det var så godt. Jeg har så mit hår op lige nu, fordi det er pænt varmt. Så jeg har så lidt en slags lipgloss på lige nu. Det er sådan, det kommer så her. Men lad os egentlig bare komme i gang. Jeg har lige været i Rema, og der har jeg købt den her, og den er med B-pan, så det er også meget godt. Og den er faktisk pænt stor, men også meget tynd. Ja. Og den ser bare sådan her ud, og der står faktisk bare Trist and Drink. Så Trist, Shake and Drink. Og andet står der ikke, så det var en stor flaske. Og jeg tænker på, at jeg skal se farven på den. Har jeg det her Halloween glas. For jeg kan ikke huske, hvad det fra. Hvor jeg vil hælde det op i. Har sådan en sjov prop her. Så tænker jeg bare, hvad fanden skal man så gøre? Skal man dreje på den eller sådan noget? Kan jeg lige få lov at kigge med i mit forsøg? Hvad skal man? Ja. Så man bare dreje den. Ja. Sikker på, at jeg fik meget ud af det her. Det lugter virkelig æble. Sådan virkelig meget. Okay. Ja. Brænd lidt Jesus. Forestil jer en, hvad kan man sige, candy corns med æblesmag. Jeg ved det der amerikanske slik. Ja. Så en candy corn med æblesmag. Ja. Blandet med æblesmag. Ja, det er faktisk ret meget det. Den er virkelig god. Men jeg er meget sådan, synes det er sjovt, der kun er det her at drikke af. Men er virkelig god. Og den vil jeg sige, den er de 10 kroner værd. Oh my god, der er noget her i. Det drikker vi også det. Jamen, det er jo så proppen her, som du ikke kan sætte på igen. Wow. Jeg var meget spændt på den. Oh my god, er mine læber virkelig så røde? Okay, prøv at se. Nu her. Der kommer ingenting. Altså, det er jo ligesom det var før. Ja, mine læber er så røde. Der går med rød læbestift en gang, altså, og så puff. Så er det rødt. Okay, wow, den er jo virkelig god. Altså, jeg kan virkelig ikke komme over det. Den er jo virkelig god. Den er virkelig god. Og så har den big pants, så det er jo også ret godt. Men når man tænker på, at den er fra Rema, og den kun kostede 10 kroner, så vil jeg faktisk sige, at den godt kan anbefales. Det var del af National Halloween på, man sætter på vinduet, så tænker jeg sådan lidt, no, are you kidding me? No shit, never gonna do that. Så jeg tog den der, og den smager jo, det smager virkelig godt. Så hvis I ser den i Rema, og den koster kun 10 kroner, så altså, jeg vil ikke have givet mere end 20 for den i hvert fald. Jeg vil godt minde lidt om æblemost, men altså, bare bedre. Men den er i så fald virkelig god, så hvis I skulle se den, så kan den anbefales, og jeg vil helt klart synes, I skulle prøve at købe den. Så ja, det var egentlig bare det. Men ja, så
Den er nok fyldt op sådan her til aktivt. Den er i hvert fald ikke helt fyldt op. De kan også se, der er sådan en streg her. Det er sådan deroppe, den er fyldt til. Det her stykke, der er slet ikke noget i. Og det er også sådan lidt sad time. Så ja. Men den er god. Og der er 10 kroner per her, så whatever. Der, ja. Men lad være med at drikke det her glas, fordi så får I drukket den, eller det her. Fordi så får I drukket det for hurtigt, fordi at der kommer så meget ud. Det er sådan... That's really good. Ja. Den er god. Så ja, jeg vil egentlig bare afslutte den her video, for den bliver alt for lang. Så, oh my god, jeg får hvide tænder der. Det er sådan... That's great. Så ja. Perfekt. Så ja, det var egentlig alt for den her video. Oh my god, min makeup er virkelig slidt af. Så ja, det var alt for den her video, som er næste gang. Bye. Hej igen, det var så ikke lidt vej der. Jeg glemte lige at sige, at jeg har fået krøllegarn. Og så meget ikke mig, hvis nogen spørger. Jeg har fået krøllegarn, det ser sådan her ud. Det her sådan her. Så har det sådan nogle brister her, så that's great. Og så ser det sådan her ud. Der er sådan en her. Så er der den der, du ved, bare det er sådan neutrale. Ja. Og så er der selvfølgelig den her. Men ja, det var altid godt at have krøllegarn, er det ikke? Jeg ved ikke, om det er. Jeg har blevet permanent, så det ved jeg faktisk ikke. Men ja. Jeg har ikke rigtig andet at sige. Jeg vil bare lige fortælle det. Ja. Jeg overvejer faktisk ikke at smide den til pand, men at beholde den som en ny flaske. Kan man sætte låg på igen? Kan man det? Er det godt tydeligvis igen? No. You don't. Oh my god. Jeg kan godt lide at slikke den her. Ja. Jeg skal nok lade være. Oh my god, sorry. Ja. Det var faktisk bare lige det, jeg lige ville sige. Så den her gang er det rigtig bye.